Altså kampagnen her, drop narkokørsel, og den går ud på at få de personer, der bruger narko i hverdagen, eller også lejlighedsvis, til at forstå alvorligheden i, at man skal ikke køre bil, når man har taget det der. Vi synes jo, at udviklingen den går bare i den forkerte retning. Fra at vi i 2018 havde 23 tilfælde her i kommunen, så er vi altså oppe på at konstatere 90 indtil nu, og det er så i de 8 måneder, som er gået derovre. Og hvis vi så kigger på spirituskørsel, så må vi bare sige, at vores konstatering er, at vi har mere end dobbelt så mange narkokørsel, som vi har spirituskørsel. Hvis man kører under påvirkning af det her THC eller has, så er risikoen for at komme i et uheld 2-3 gange større, end hvis man ikke har noget. Og så stiger det jo så, hvis man kører under indflydelse af eksempelvis kokain, så kan man risikere op til 200 gange. Så det er en væsentlig forøgelse. Vi må nok sige, at vores indstilling er nok, at det her det er et langt sejt træk. Og så arbejder vi selvfølgelig på at bruge det med vores kampagnemodel. Så kommer det en forebyggelsesindsats koblet på. Og derudover, så er det jo politikontrollen. Så synes jeg afslutningsvis, at vi skal sige, at konsekvensen for at køre med narko i blodet, det er en ubetinget frakendelse på 3 år. Så det er en ret voldsom sanktion, hvis man alligevel vil bevæge sig ud i trafikken under påvirkning af narko.